Lef Podcast præsenterer Tryllebutikken med Eva Mærsk som Kyrie Pascal og Jakob Manikus Hall som Theo Duval. Tryllebutikkens sidste ejer er død og har testamenteret den til sine fjerne slægtninge, den akademiske og kyniske Kyrie Pascal og den empatiske jazzmusiker Theo Duval. Men snart viser det sig, at butikken spiller en vigtig rolle for Dunkelhavns okulte befolkning af hekse, magikere, vulgere, bastarder og dæmoner, der fører Kyrie og Theo ind i Tryllebutikkens historie og Dunkelhavns okulte verden. Og som de lærer mere af butikkens fortid, åbnes forseglede døre med skjulte hemmeligheder. Hør de charmerende karakterer og oplev Valhalls okulte verden hver søndag. Første episode på søndag den 12. november.